Speedometeret viser 65. Han kører igennem indre by. Asfalten er våd, han spænser forholdsvis ny. Et Rolex-ur bevidner om en sund økonomi. Han dufter som man skal, han sover ret tilbage med gelé. Han er en god mand, typen de fleste kan lide. Men hvor han får sin penge fra, er det de færreste der ved. Det er det hurtige liv, livet i overhalingsbanen. Der hvor folk kommer og går, der hvor man sjældent ser hinanden. Der hvor de allerstørste drømme bliver til virkelighed. Der hvor nogen når skyerne, og andre falder ned. Der hvor han mistede fodfæstet og kom ud i noget rod. Der hvor han havnede i et spil, som han aldrig helt forstod. Gaderne bliver mindre nu, han scorer for sin yndlingssang. Halvtømt flaske vodka under sædet ved siden af ham. Et ekstra tryk på speederen, han ser ikke for godt ud. En tår triller ned af venstre kind i takt med regnen på hans rod. Alt for høj promille i blodet, alt for mange tanker i hovedet. Rødt lys, han ser ikke noget, bremsen i bunden, filmen knækker. Han lukker øjnene, ved hvor det ender. Hører et brag, og lyset forsvinder. Helt normal dag, helt specielt liv, der forsvinder på et øjeblik. Men jeg tror på, at når et lys slukker, så tændes der et nyt. Helt normal dag, helt specielt liv, der forsvinder på et øjeblik. Men jeg tror på, at når et lys slukker, så tændes der et nyt. I dag har hun det faktisk næsten helt godt. Hun er selv overrasket, for i så lang tid har hendes